Og tak for muligheden for at få lov at komme her og fortælle lidt om, hvad er det, vi kommer til at jobbe med fremover for at skabe en endnu stærkere region her. Og det var jo, som länshövdingen startede med at sige, det er en stor dag i dag, fordi nu kommer den svenske regering med deres proposition, hvor man har med den Øresundsaftale, der blev indgået i juni. Det danske Folketing har jo en behandling, hvor man skal have den igennem 3 behandlinger, og det havde de her i oktober og november, og der var den til 3. behandling den 14. november, hvor der var et enstemmigt dansk Folketing, som også bakkede op om den. Så når vi går herfra senere i dag, så skulle vi gerne kunne sige, at nu er Øresundsaftalen på plads, og det kommer til, som Elin også lige har sagt, at give nogle forbedringer og nogle nye muligheder, ikke mindst for virksomheder og for dem, der er på arbejdsmarkedet i dag. Og hvis man skal sige lidt i forhold til Øresundsaftalen, så kiggede den jo meget på skatteforhold, den kiggede noget på regler for hjemmearbejde, og det var meget fokus for dem, der i dag er på arbejdsmarkedet. Det vi kommer til at gøre nu som næste skridt, det er også at se på, hvordan får vi flere ind på arbejdsmarkedet, og hvordan forbedrer vi mobiliteten, pendlingen i vores region. Det kommer jeg til at komme tilbage til om lidt. Men hvorfor er det egentlig, vi gør det her? Jo, altså, det er jo sådan, at i vores samarbejde, der har vi en vision, som dækker 2 lande, som dækker 4 regioner, som dækker 85 kommuner og ikke mindst 4,5 millioner indvånere. Vores vision, det er jo at skabe verdens mest bæredygtige, inkluderende og dynamiske metropolregion. Og det gør vi, og den vision har Greater Copenhagen, fordi at hvis vi skal stå stærkt fremover også i den kamp, der kommer til at være om arbejdskraft, der kommer til at være om vækst, så er det afgørende, at vi har så stor en region med en fælles vision. Hvis man kigger på det, så kan man se, at når man kigger på metropolregioner i Europa, så vil København eller Malmø ikke kunne komme ind af sig selv i de her, så vil vi ikke komme ind på top 10. Når man lægger os til sammen, som vi er i Greater Copenhagen, ja, så sniger vi os faktisk ind på en 5., 6. plads i forhold til det. Og det er det, der er så vigtigt, når vi taler om at have et stærkt samarbejde i denne her region, til gavn for virksomheder, til gavn for arbejdstagere, til gavn for os alle som indbyggere her. Det er, at så kan vi faktisk spille med i Champions League, om man kan bruge det udtryk. Så kun ved at være sammen, så er vi stærke på det. Hvad er så potentialet? Fordi der er et ret stort potentiale, som er vigtigt at kigge ind i, når vi kigger fremad. I Greater Copenhagen, der lavede vi en analyse i foråret 2024, som så på, hvordan kan vi øge arbejdsmarkedsintegrationen endnu mere på tværs af Øresund. Og der er forskellige forhindringer, som i dag gør, at den ikke er, som den ville være. Vi satte os for at lave en analyse, som sagde, at om nu man tog Greater Copenhagen og sagde, at det var et land, hvor der galt de samme regler, og det eneste, der ville være forskel i forhold til pendlingen, det var rejsetiden. Ja, når man så sammenligner med, hvordan er pendlingsmønstre mellem danske kommuner eller mellem svenske kommuner, så vi, at så vil vi faktisk have 95.000 pendlere i alt. I dag er der lige over 20.000 som dagligt pendler, som det er blevet nævnt før, så er langt de fleste, helt op omkring 95%, der åker fra Sverige til Danmark. Så der er jo stadig et potentiale, og det er det, vi i Greater Copenhagen og med de samarbejdspartnere, vi har i taskforcen, arbejder på at få øget, sådan så der bliver flere, der pendler. Så en ting er rejsetiden, det er en vigtig ting, det er vigtigt med god infrastruktur, det er vigtigt med mobilitet, men der er også andre ting, som gør, at vi ikke er helt der. Der er selvfølgelig noget sprogligt, som kan være et problemstilling for noget, men der er også nogle økonomiske, nogle kulturelle ting. Alle de her frugter kommer vi til at jobbe med hen ad vejen. Vi så også på, at det handler jo ikke bare i sig selv om at få en større pendling, nej,
en større pendling stærker vores region i forhold til at give produktivitetsstigninger, og vi kiggede på, hvad vil det her egentlig betyde, hvor meget mere økonomi vil der komme. Og der kan man se, at hvis vi igen tog det her eksperiment og havde det, så ville vi faktisk have tæt på 7 milliarder danske kroner i øget produktivitetsgevinster og 3 milliarder i ekstra skatteindtægter. Så det med at skabe en mere integreret region, skabe en bedre pendling hen over Øresund, det handler i høj grad også om at skabe vækst og skabe økonomi i denne her region. Derfor så arbejder vi jo hele tiden med at se på, hvad er det for nogle ting, som grænsehindringer gør, og hvad er det færre grænsehindringer vil betyde. Ja, færre grænsehindringer vil betyde, at der for virksomheder vil være adgang til en større arbejdsstyrke, der vil være adgang til mere kvalificerede medarbejdere, der vil være en større produktivitet og dermed muligheder for vækst på arbejdspladser. Flere arbejdspladser, eksisterende arbejdspladser kan vækste, og det vil skabe en større samfundsøkonomi. Og det er det, som vi hele tiden har i fokus, hvorfor det er så vigtigt med et tæt samarbejde med mange af vores samarbejdspartnere, og hvorfor det er vigtigt med et politisk støtte til at kunne gøre de her ting. Ja, det er simpelthen, at den svenske og den danske samfundsøkonomi bliver stærkere af at have et tættere samarbejde. Så hvad er det vi så, hvis vi vender os igen mod den taskforce, som vi har, hvad er det, vi kommer til at kigge på nu? Og der kan jeg sige, at næste møde i taskforcen er faktisk allerede på mandag, hvor vi er så heldige at have den svenske europaminister Jessica Rosencrantz og den danske minister for nordisk samarbejde Morten Dahlin til et møde på den svenske ambassade i København, tilsammen med de samarbejdspartnere, der er i taskforcen. Og det, der er overskriften for det næste, det er, at vi skal have flere i arbejde og mere vækst i Greater Copenhagen. Og derfor kommer vi på mandag til at diskutere nogle nye konkrete tiltag, vi godt kunne tænke os, at den svenske og danske regering tager med sig hjem og gør, som vil forbedre integrationen og forbedre mulighederne for flere pendlere hen over Øresund. Og overskrifterne for de her konkrete tiltag, ja, det er at få involveret flere ressourcer. Altså her kigger vi på, at der jo er en mangel på arbejdskraft, primært på den danske side, og der er et overskud af arbejdskraft her på den svenske side. Så hvordan kan vi få involveret de ressourcer, der er på svensk side i forhold til den efterspørgsel, der er på dansk side? Det handler også om at se på, at der er en del international arbejdskraft. Det kommer til at være i fokus. Så både den internationale arbejdskraft, der er her, måske også den internationale arbejdskraft, der er andre steder fra, men som er vigtige at få til en region som vores i forhold til de virksomheder, vi har, der har brug for det. Det er også at se på ting som, hvordan det kan blive nemmere at få arbejdstilladelser, vi godt kunne tænke os, at man kigger på. Og det er også sådan noget med krav om bankkonti for at få udbetalt løn, hvor der er et nationalt krav om, at man skal have en bankkonto. Der bør man kunne finde en anden løsning på det. Den anden overskrift, vi har, det er at reducere de barrierer, der er for jobsøgende. Det er sådan, at der findes en national dansk jobportal, der findes en national svensk jobportal. De er ikke særlig gode til at kigge eller at samarbejde, og det vil sige, at det er besværligt, hvis man er jobsøgende her i Malmø og egentlig vil kigge på, hvad der er for jobmuligheder i København, hvis ikke man kender til den danske hjemmeside, og det samme gør sig jo gældende på den anden måde. Der er der altså behov for, at man får kigget ind i, hvordan man kan gøre det nemmere for dem, der er uden for arbejdsmarkedet, når de skal søge job på det. Og så er der den tredje ting, som er rigtig, rigtig vigtig, og det er at få forbedret mobiliteten. Og som Elin fra det Sydsvenske Handelskammer lige sagde, ja, så er en af de vigtige ting, vi kommer til at have med, det er jo den grænsekontrol, der i dag foregår på Hyllie, som betyder, at alle tog, der kommer fra
Danmark til Sverige skal standses 6 minutter, for at det svenske politi har muligheden for at gennemføre grænsekontrol. Det er ikke ensbetydende med, at de gør det. Ja, der vil vores forslag være, at de to regeringer kan blive enige om at ændre i en aftale, som egentlig gør, at grænsekontrollen kan foregå på vej hen over Øresundsbroen, sådan så at man dels får længere tid til det, men heller ikke skal have det her unødvendige lange stop for alle tog, som også er med til at reducere kapaciteten af, hvor mange tog, der kan køre hen over Øresundsbroen i løbet af et døgn. Og vi ved jo, at hvis ikke man kan stole på mobiliteten, hvis ikke man kan stole på, at man kan komme frem til at passe sit job, og når man så har været på job, komme hjem og nå at hente sine børn i daginstitution eller sådan noget, ja, så kommer man ikke til at vælge at pendle, så enhver forhindring og enhver usikkerhed skaber mindre pendling på det. Vi kommer også til at anbefale, at man kigger på de fradragsregler, som gælder i dag. Det er sådan, at der er et højere fradrag, hvis du i Danmark pendler hen over Storebæltsbroen, og et lavere fradrag, hvis du pendler hen over Øresundsbroen. I vores optik, så giver det ingen mening at have forskellige fradragsregler. Om man pendler den ene eller den anden vej, bør jo sådan set være det samme. Så det er nogle af de konkrete ting, og noget af det, vi håber, at de to minister tager med sig hjem og kigger på, sådan, så vi i løbet af 2025 forhåbentlig kan få løst brugt endnu nogle nøgler til at løse nogle af de grænsehindringer, der er. Og det gør vi også, fordi at Nordisk Råd har en meget flot vision om at skabe den mest integrerede region i verden i 2030. Vi har et også ambitiøst mål, men tilsammen med vores samarbejdspartnere om, at vi i 2030 skal have 30.000 pendlere hen over Øresund dagligt. Så det er stadigvæk ambitiøst, synes vi, inden for 5 år faktisk at skulle forøge det med 50%, men vi tror, at det er muligt at gøre det, hvis alle bakker op om at skabe en mere integreret region. Tak for ordet. Tak, Jan. Og jeg kan ikke lade være med, som borger, så tænker jeg, at det her møde på mandag, det er jo ligesom hele vores fremtid, der ligger i jeres hænder der. Men må jeg spørge sådan ligesom lidt naivt, altså hvad er energien, når folk kommer til sådan et møde? Altså der er jo forudsætninger for, at der bliver truffet nogle beslutninger, eller i hvert fald ligesom, at man får gang i nogle diskussioner. Kan du beskrive sådan hvad du håber, der sker sådan en dag? Ja, nu er det jo også mit første møde, eftersom jeg er ny i denne her rolle, men jeg tror, at energien i det her samarbejde, det ligger jo i, at vi er, som nogle af de forrige talere også har nævnt, vi er jo broderfolk, som vi plejer at sige. Vi er jo tætte på hinanden, og vi kan se, også med det, der desværre sker på den geopolitiske dagsorden, at hvis ikke vi støtter hinanden, hvis ikke vi gør os stærkere sammen, vi har et svensk og et dansk velfærdssamfund, som er nogle fantastiske velfærdssamfund, som jo er bygget op på samme måde, som der er efterstræbt af mange andre lande i forhold til, hvordan man kan skabe så stærke velfærdssamfund. Hvis ikke vi holder fast i det og hjælper hinanden, så er der jo en fare for, at vi i løbet af de næste 25 år ser, at vi bliver en region, der taber på det. Så jeg synes, med de her 4 måneder, jeg nu har været i jobbet, jeg oplever en stor vilje til faktisk at vil kigge på det her, fordi at man er klar over, at vi er nødt til at stå sådan skulder ved skulder med hinanden, også i et globalt perspektiv. Mm. Du har jo meget erfaring fra regionen, ligesom man er ny i denne her rolle. Er der noget, som du ligesom sådan ekstra glæder dig til at få tage fat i nu her fremover? Nå, men jeg glæder mig jo til at tage fat i blandt andet nogle af de her mobilitetsinfrastrukturting, fordi jeg synes, det er helt åbenlyst, at når vi har en region som vores, som er så stærk med både en hovedstad på den ene side og en stor by herover på den anden side, men også et opland rundt omkring det, så har vi så meget at give til hinanden. Og så skal det ikke være manglende investeringer i noget ordentlig infrastruktur, som forhindrer det, eller som ikke gør, at vi kunne få endnu mere glæde og gavn af hinanden.
Der har jo været lidt debat omkring den her danske sundhedsaftale, som vagtede sig frem lidt. Hvad, er det noget, vi skal være bekymrede for? Kommer det til at påvirke samarbejdet over grænserne? Ej, jeg vil sige, at nu så jeg mere rolig, end jeg gjorde for 14 dage siden, hvor der stadig ikke var kommet en endelig aftale. Og det er jo rigtigt, at da den danske regering fremlagde deres udspil til en ny struktur for sundhedsområdet tilbage i september måned, der gik de jo også ind og så på, hvilke øvrige opgaver beskæftiger de danske regioner sig med i dag. Og der må man sige, at der skar de jo meget, meget hårdt i, hvad det er for nogle opgaver, regionerne ud over sundhed må arbejde fremover med. Og der var et af de forslag, de havde i det oprindelige udspil, var, at man må ikke lave grænseoverskridende samarbejde mere fra regionerne. Det skulle ligesom være en kommunal opgave. Og der kan man sige, med mange gode kræfter, som også er repræsenteret her i lokalet, så lykkedes det at få regeringen til at ændre det sådan, så i den endelige aftale, der blev indgået for 1,5 uge siden med et bredt flertal af de danske partier i Folketinget, ja, der er det grænseoverskridende samarbejde blevet på regional plan, og derfor så ser jeg sådan set gode muligheder for at fortsætte det og udvikle det stærke samarbejde, som vi har i dag. Godt. Tusind tak, Jan. Ja, tak.